Jeg vil nu starte med at sætte et nulpunkt i maskinen. Det allerførste, jeg skal være opmærksom på, det er, at der er et værktøj valgt. Så lukker maskinlågen, går i manual og TSM. Her der vælger jeg eksempelvis værktøj nummer 1. Og jeg trykker cyklostart. Nu vælger maskinen værktøjet. Du ser nu, ind i maskinen er værktøjet er valgt. Nu vælger jeg her spændel 4, det vil sige, det er hovedspændelen. Jeg vælger at starte den med 500 omdrejninger og retning her M3. Nu trykker jeg cyklostart. Og du ser nu, at spændelen roterer med 500 omdrejninger. Nu går jeg over på tasterne her. Og der bevæger jeg værktøjet hen til mit emne. Det kunne være her, at jeg lige tager en lille spån på emnet. Der, at vi tager den lille spund. Nu vælger jeg at gå over og sige emne nulpunkt, for det er jo et nulpunkt på emnet. Jeg vil her sige, at jeg står i sæt 0,5, altså jeg har en halv millimeter, jeg står i sæt plus 0,5. Og sæt NPF. Du ser nu heroppe, at den skifter til sæt 0,5. Hvis det ikke er tilfældet, at det er et stort tal, altså eksempelvis således, så er det maskinens nulpunkt, den står til. Så tjek den her nede, der hedder MCS VCS. Den skal stå til VCS. CS værktøjs eller emnepunktet.